hele startede i år 0, da en lille dreng blev født under Davids stjerne. Hej mor! Hej min lille skat. Du skal hedde Jesus. Barnet voksede sig større og større. Far, grib! Og for helvede det var så historien om det lille homobarn til Jesus. Kom selv og se. Se, der er han, det lede svin. Han skal dø. Efterhånden som tiden gik, blev Jesus ældre. Han blev voksen. Tiderne skiftede. Goddag, min gode ven. Dette er en frisør. Stop! 2 sekunder. Jeg venter. Klar igen. Ja. En forfærdelig stam. Yes. Der er Jesus. Vand, ikke? Goddag, min ven. Nu skal du dø. Vent lige lidt, ikke? Vi skal tage den her på ordentlig manér, ikke? Jo, vi skal tage det for ordentlig manér, det her. Bitch fight. I det ene hjørne har vi Jesus. I det andet ringhjørne har vi morderen. Ja, det er fint. Let's get ready to rumble! Au for helvede! Det var fandme ikke i orden, det der! Nu skal du dø! Au for helvede! Au for helvede! Au! Ej, fuck, de scorede. For helvede, Nikolaj, du er så dårlig til det der. Hvad? Du kan ikke finde ud af det.